Marie, hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Vi kunne lege gemmeleg. Ej, det er en god idé. Ja. Jeg tæller. Okay. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu kommer jeg. Hvor er du ved? Jeg kan se noget herhenne. Nu løber han væk. Jeg bliver nødt. Hvor er man her? Vi skal her. Ej, endelig. Jeg har ledt i evigheder efter dig. Har du? Ja. Nå, skal vi? Skal jeg tælle? Ja, så. Gem bombe i bil. Okay. Jeg kommer, så tæller jeg. Nu skal jeg til. Nu skal jeg. Hej. Nej, du skal gå med. Okay. Luk. Igen. Jeg tæller. Ja. Jeg tæller her. Ja. En. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 38, 39, 40. Nu kommer jeg! Spiser du? Ja. Hvor er hun? Tilbøjner. Jeg ved, hvor hende er. Kan I se hende? Nej, det kan jeg nok ikke. Nå, vi går videre. Fordi vi skal have fundet hende. Vi vil faktisk sige, at vi skal spise den. Vi skal have fundet hende. Hvor er hun? Hvor er hun? Hvor er hun? Jeg tror også, okay. Jeg ved det. Nu synes jeg også, at jeg har det evigt. Kan hun være her? Hvor er hun? Jeg ved, hvor hun kan være. Hey, hvad er det? Maria! Du må da ikke løbe væk. Tæl. Yes. Det er mig. Nej, for faktisk. Okay. Men Tak fordi tak fordi I så med på den her sketch. Ja. Husk at like og subscribe. Hej hej. Hej hej.